O lad aldrig nogensinde korsets træ mig gå af minde, som dig frelsens fyrste bar. Men lad kors og død og smerte tale, råbe til mit hjerte, hvad min frelse kostet har. Det beder vi alle i vor Herres Jesu navn. Amen. Lad os rejse os og høre Johannes Evangeliet, kapitel 19, vers 30. Da Jesus havde fået edken, sagde han, det er fuldbragt. Og han bøjede hovedet og opgav ånden. Amen. Jeg tænkte noget på, hvor sejrsdagen er i denne påske. Er det i dag? Eller er det på søndag? På opstandelsesdag? Jeg er kommet frem til, at det er i dag. Det er i dag, sejren blev vundet. På søndag er det Guds ja. Og Guds forunderlige åbenbaring af, hvad sejren rummer. Sejren blev vundet i dag. Det er Jesu sejrsdag. Og det er din og min sejrsdag. Og det er der af en grund. Det er den, der står i en salme, som vi desværre ikke kan synge, for vi har ikke rigtig en melodi til den. Vi har nemlig Filipperbrevet, en af kristenhedens ældste salmer, hvis vi ser bort fra salmernes bog. Det er den salme, der fremstiller Jesus for os, hans sind for os, og i den står der i det 8. vers, han ydmygede sig og blev lydig til døden. Ja, døden på et kors. Det er derfor, det er sejrsdagen. Hans sejrsdag og din og min sejrsdag. Han blev lydig. Der er noget forunderligt i Jesu lydighed mod faderen. Hele vor frelse, det ligger jo der. Han blev lydig. For du bliver frelst ved hans lydighed. Står der i Romerbrevet kapitel 5, vers 19. For lige som de mange blev syndere ved det ene menneskes ulydighed, her tænkes der på Adams ulydighed, som førte synden ind i verden, så skal også de mange blive retfærdige ved en enestes lydighed. Og den ene, det er ikke dig og mig. For vor lydighed kunne aldrig skaffe os frelse. Men der var en eneste, hvis lydighed indebærer, at de mange, alle, skulle stå retfærdige. Det er jo forunderligt, men det er virkeligheden. Han var lydig imod Gud. Det kostede. For du møder også hos Jesus to viljer.
For i Getsemane, der beder Jesus, ske ikke som jeg vil. Og den vilje, han ansøger til, det er viljen til ikke at skulle gå korsets vej. Gå den vej, der var den tungeste af alle veje. Der har aldrig været en vej som den. For korset indebar jo langt mere end døden på et kors for ham. Det vidste Jesus. Og det at skulle gå den vej, det var der en vilje i ham, der sagde nej til. Men det var ikke den overordnede vilje. Der var noget, der var over det. Det var Guds vilje. Ske ikke min vilje, men din. Og hvad er Guds vilje? Det læser du. 1. Timotheus brev, kapitel 2, vers 3 og 4, hvor der står: det er godt at være sat hos Gud, vor frelser, som vil, at alle mennesker skal frelses og komme til erkendelse af sandheden. Mange af jer, I vil sige, hvis jeg siger, vor frelser, hvem tænker jeg så på? Jeg tror, I vil sige, så tænker du da på Jesus. Nej, det gør jeg ikke. For jeg har da lige læst, at det er Gud, der er vores frelser. Gud, vor frelser. Gud er din frelser. Her er noget, der er meget vigtigt i vores billede af Gud. Han er vores frelser. Og det er derfor, han vil, at alle mennesker skal frelses. Gud er et med sønnen i frelsesværket. Står meget stærkt i 2. Korintherbrev, og endnu stærkere på græsk end på dansk. For på græsk står der, Gud var i Kristus forsonende verden med sig selv. Det betyder, han var helt et med sin søn i frelsesværket. Helt et. De to er et. Du har en Gud, der er lige så optaget af din frelse, som Jesus er det. Sådan er Gud. Og det at kende ham, som det han er, det er evigt liv, siger Jesus. At kende Gud og ham, som han har sendt, Jesus Kristus. Det er det evige liv. Så møder vi jo utrolig stærkt her i Jesus sidste døgn Satan. Han ved, at det er nu eller aldrig. Og derfor gælder det om én ting. Og det er at få Jesus til at forlade frelsesvejen. Den skal forlades. Og der bruger han alle de midler, han kan finde på. Han bruger menneskers hån, spot, forfølgelse, tortur, alt hvad han kan finde på. Men jeg tror, at sjælefjendens stærkeste middel, det er Jesu egne venner. De venner, der alle forlod ham. Jeg er meget glad for, at Johannes fandt tilbage til korset som den eneste. Ikke at han var den eneste, men der var der en, der fandt tilbage til korset. Men i natten, da Jesus skal tages til fange, forlader alle hans venner. Så skal han ind og opleve, at en af dem, der har stået ham aller nærmest, ikke bare forlader ham, men fornægter ham. Der er stor forskel her. Han går ind
og banner på, at han ikke kender Jesus. Ved du, hvad Satan så gør? Jeg er ikke i tvivl. Han lader Jesus høre sin røst. Slip dem. Forlad dem. De er ikke bedre værd. Men Jesus elskede dem til det sidste, står der. Det er så gribende, det er Johannes, der skriver den sætning. Som han elskede sine egne her i verden, elskede han dem til det sidste. Det lykkedes ikke for sjælefjenden. Hvorfor? Fordi Jesus var ét med Guds frelsesvilje. De to er ét. Fuldstændig ét. I at der er ikke én synder i denne forsamling, som ikke skal frelses. Det er virkeligheden. Ikke én. Du kan have levet med Jesus i mange år, og du kan have været kommet herind efter at ikke have været i kirke i årtier måske. Der er ét Jesus. Ét Gud. Du skal frelses. Det er virkeligheden. Og der skal du ikke være i tvivl. Det vil han. Med hele sin guddommelige vilje og kærlighed. Den var Jesus bundet til. Den frelses vilje. Når du tænker på fadervor, så tænker du også på, hvad viljen betyder i den bøn. Den bøn, som mennesker har, tror jeg, tænkt mest på i fadervor, og grundet mest over, det er denne bøn: ske ikke min, men din vilje. Du beder om, at Guds vilje må ske i fadervor. Guds vilje må ske. Og så er der nogen, der siger, at det er den sværeste bøn at bede i fadervor. Ske ikke min vilje. Ske din vilje i himlen som på jorden. Den betyder jo, at det ikke er min, men hans vilje, der skal ske ikke. Det er alle enige om. Men det er den sværeste bøn. Jeg vil sige til dig, det var den sværeste bøn for en eneste. Jesus. For den betød korset for ham. Og så vil jeg sige til dig, du kan da ikke kalde den mest velsignede bøn for den sværeste på jorden. For jeg ved jo, hvad Guds vilje er. Det har jeg læst for dig. Det stod jo så klokkeklart. Det er godt at være sat hos Gud, vor frelser, som vil, at alle mennesker skal frelses. Det er det, han vil. Tænk, at du beder om at blive frelst i den bøn. Det gør du. Og du løfter dig op og siger det til Gud. Det er det, jeg vil. Og så siger Gud, det er også det, jeg vil. Det mærkelige er jo, at der er noget modstand hos vores gamle menneske. Den modstand kommer fra din sjælefjende. Han vil ikke have, at du skal frelses. Der er en vældig kamp i åndens verden mellem Gud og Satan. Og kampen er om dig. Han vil ikke, at du skal frelses. Men det vil Gud. Det vil han. Så bed du frimodigt om at blive frelst. Det kan jeg sige til dig.
det er det bedste af alt. Og det er det også for dig, der er ung her. Det er ikke bare for mig, der går på gravens rand. Det er det også for dig at blive frelst. Der er ikke noget så godt som at blive frelst. Det er det mest forunderlige. Helt forunderligt og velsignet. Men det var noget helt andet for Jesus. For Jesus betød Guds vilje noget ganske bestemt. Igennem kirkens historie, der er der nogle latinske udtryk, som man har bevaret, og som er gået ned igennem historien. Og et af dem, det hedder commercium mirabile. Og commercium, det betyder et pladsbytte. Og mirabile, det er det underfulde. Når man vil sige det mest forunderlige, så taler man om det underfulde pladsbytte. Og det er det, vi er sammen om i dag. Der er sket det mest forunderlige pladsbytte. Der er en, der har taget din plads. Men det betyder, at nu får du hans. Det er frelsen. Frelsen, der er en, der har taget min plads. Men det kostede. Lad aldrig nogensinde korsets træ man gå og minde, som dig frelsens fyrstebarn. Men lad kors og død og smerte tale, råbe til mit hjerte, hvad min frelse kostede ham. Ved du, hvad den har kostet? Den har kostet det, som du møder i Matthæus evangeliet, kapitel 27, hvor der står det rystende ord. Vers 44-45. Men fra den 6. time faldt der mørke over hele jorden indtil den 9. time. Og ved den 9. time råbte Jesus med høj røst, Eli, Eli, lema sabachthani. Det betyder, min Gud, hvorfor har du forladt mig? El betyder jo Gud, og il til sidst, det betyder mig. 3 gange minder Jesus Gud om sig selv. I dette i til sidst. Jeg synes, at det står så stærkt. Eli. Gud mig. Og så kommer det til sidst. Forladt mig. Der ser du, hvad ensomhed er. Det er at være totalt forladt af Gud. Det er det værste. Der er ingen på jord, der rigtig ved, hvad det er. Det er først i helvedes kval, man bliver klar over, hvad der ligger i det. At være forladt af Gud. Det er sted, det hvis jeg ser, hvor vi kommer det nærmest, det her. Hvor der hænger en korsfæstet mand. Og råber til himlen. Min Gud. Og jeg vil sige til dig, han er din. Gud er din i Kristus. Om du er hedning eller hvad du er. Gud er din. Men du går fortabt uden Jesus. Endegyldigt fortabt. For her kommer vi nemlig ind i det rystende. Gud er mægtig, ja, men der er noget, han ikke kan. Hele Bibelen vidner klokkeklart om,
at uden Jesus, uden du lukker ham ind, uden du tror på ham, så kan Gud ikke frelse dig. Og det ved Gud selv. Og det er derfor, han byder mig at sige det til dig så stærkt jeg kan. Tag imod Jesus, så du kan blive frelst i evighed. Det betyder meget, siger du nej. Det betyder alt. For evighed betyder alt. Det er virkelighed. I morges, hvor jeg sad og tænkte på min prædiken i dag, tænkte jeg fik sådan en trang til at sige Gud tak. Så tænkte jeg, jeg synes ikke rigtigt, jeg kunne sige det godt nok. Så tænkte jeg, du må jo kunne finde ud af det i Salmernes bog, tænkte jeg, Salmernes bog, fordi det er bedre at bruge de her ord, tænkte jeg, dine egne ord. De er stærkere, har jeg nemlig fundet ud af mine ord. Og så tænkte jeg, hvilken salme skal du vælge? Og straks tænkte jeg, det må være salme 22. Det er den salme, der begynder, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Og der har vi en stærk skildring af Jesus på korset i denne salme. Det må vel være den. Den slutter også så stærkt, tænkte jeg. Tænkte jeg, det er mærkeligt nok, tænkte jeg, det er jo egentlig ikke en Golgata-salme, tænkte jeg, salme 18. Men jeg føler alligevel, Golgata var over salmen. Og for det var blevet så levende for mig, så tænkte jeg, du må prøve med den. Den er nok bedre. For der står der nemlig, jeg elsker dig, Herre, min styrke. Herre, min klippe, min borg, min befrier, min Gud, mit bjerg, hvor jeg søger tilflugt, mit skjold, mit frelsesord, min fæstning. Jeg råber til Herren, den lovpriste, og bliver frelst fra alle mine fjender. Tænkte jeg, det er da bedre. Her står 8 gange, mig. Og så står der, hvad Gud har gjort imod mig. Og det har han gjort på Golgatas kors. Det må være stedet. Så tænkte jeg på jer. Tænkte jeg, der er nok nogen i menigheden, der vil sige til dig, du skal vælge salme 23, for det er min Golgata-salme. Og så tænkte jeg, det kan jeg godt forstå. For der står nemlig til sidst, jeg skal bo i Herrens hus alle mine dage. Og hvad betyder det? Det betyder, at du skal bo der den sidste. Ved du, at vi går frem til en dag, der aldrig får ende? Det er evigheden. Aldrig får ende. Så hvis du skal bo der alle dine dage, så skal du også bo der den sidste dag. Ser du forbindelsen til Golgata? Golgata er der jo. Så kom jeg til at tænke på min bedstemor. Og det var sådan, at hun havde et skilt. Havde en søn, som vandrede i mange år, uden at bekende sig til troen på Jesus. Han fik lov til at opleve det sidste halve år, at der skete en ændring. Mærkeligt med sådan en ændring, sådan en gammel mand. Han var en lille smule ældre end mig. Og der på sygehuset, hvor han lå, og ved synge nogle af vækkelsessangene. De gamle vækkelsessange. Kast dig i frelserens arme. Læg dig til ro ved hans bryst. Syng det. Er der rum for mig hos Jesus? Syng det. Rum. Jeg siger ja til Jesus, og ikke nej som før. Ikke mærkeligt, at mennesket kan leve så mange år, og så er du en af dem. Så skal du vide, du har en Gud, der vil frelse dig. Også til sidste. Også nu. Det ser du med en stakkel, der hænger ved siden af Jesus. Han kunne blive frelst nu. Og han blev frelst nu. Sådan er han. Det skete også her med min onkel Mads. Og han havde malet et skilt i sin ungdom til sin mor, hvor der stod,
Salig er de, hvis overtrædelse er forladt, og hvis synd er skjult. Og da jeg besøger bedste, dagen før hun dør, der tror jeg nu ikke, hun døde. Stort talt med onkel Hans derude, og siger, hun dør ikke nu, sagde han, fordi jeg synes, hun har fået godt til at dø. Det gjorde hun. Men hun pegede på skilt, og så sagde hun, vil du sige det, Thomas? Salig er de, hvis overtrædelse er forladt, og hvis synd er skjult. Kan du se Golgata i den salme? Salme 32 i Salmernes bog. Den er der. Og så er der nogen, der vil sige, og det er den sidste, det er det mærkeligt, for jeg kunne tage salmer frem igen og igen. Men når jeg læser her i slutningen af salme 118, hvor der står, Herren er Gud, han skal give os lys. Lad festpositionen danne kæde helt op til alterets horn. Er det ikke det? Er det ikke den menighed, vi er her? Kan vi ikke som menighed sammen danne kæde helt op til alteret? Helt op til korset. Hvor vi står uden nogen fortjeneste. Altså. Men hvor Jesu blod er nåde, renser os for alt synd, som vi er. Det er jo frelsens virkelighed. Det er jo Golgata, som brænder igennem den hellige skrift og fører dig til himlen. Lad os bede. Lov, pris og tak og evig ære være dig, vor Gud. Fader, Søn og Helligånd, du som har været, er og altid bliver en sand treenig Gud. Højlovet i al evighed. Herre Jesus, vi bøjer os for dig og takker, fordi du ikke vil udenom Guds vilje. Og vi takker dig, vor himmelske Far, for en vilje så stærk, at den gav sin enbårne søn. Og vi takker dig, du gode hellige ånd, fordi du lægger fryden og lovsangen til lammet, det slagtede Guds lam, ind i vores hjerter. Så det synger i os frelsessangen, livets sang. Og vi takker dig for, at det gælder alle. Også vores venner i Konso. Og der beder vi dig for mange evangelister, der ikke har megen visdom, men de har din ånd. Bær evangeliet gennem dem ind i menneskehjertet. Vi beder om det i dit navn. Vi beder også om, at du vil komme til vores venner i Bansko, i Bulgarien. Herre, kom du. Giv dem også i aften, hvor de skal samles, en samling for dit ansigt, hvor du selv er der. Vi beder for vores egen menighed. Tal til vores hjerter om Jesus. Vi beder for de venner i blandt os, der på en særlig måde er prøvet sygdom og svaghed. Herre, vi lægger Albert over til dig. Beder for Jørgen Nielsen, vi beder for Gert. Beder for Hans Sørensen. For Gerda Hansen, vi beder også for Birgit. For Eduardos mor, for Tove Jørgensen og for Maria Saman. Herre, vi beder også for Friedrich. Og så kender du også dem, vi ikke har nævnt. Vi beder for de forfulgte kristne. Herre, vær lys for dem. Vi beder for dit ejendomsfolk Israel.
Herre, kom i nåde. Vi beder for vores bibelskoler. Herre, lad ordet blive forkyndt i ånd og sandhed. Vi beder for vort land, og der beder vi om vækkelse og liv. Forbarm dig over os. Vi beder for vores regering og vort folketing, for vores dronning Margrethe den anden, prins Henrik og hele det kongelige hus. Og Jesus, så glæder vi os til at møde dig. Kom snart. Kom, Herre Jesus. Kom og tag os. Det er vores bøn til dig. Og så beder vi om, at vi alle må nå målet. At din vilje må fuldbyrdes med hver eneste af os. Vi beder i Jesu navn. Amen. Lad os med apostlen til at skulle ankomme. Må så var Herres Jesu Kristi nåde, Gud vor Faders kærlighed og hellig åndens samfund være og blive med os alle. Amen.